Hvad folk ikke ved, det er, at jeg ved ikke, hvor lang tid vi har spillet sammen, Knud, inden. 15 år. 15 år, har vi det? Knud må også til at snart skal have en lønforhold, et eller andet sted, kan jeg. Men det hører han dagligt, for den. Han tror ikke på det. Vi ved med det, Knud. Vi ved med det. Men hver eneste år, så trækker vi løg om, hvem der skal spille single i det her orkester. Og Knud, han er sjov nok vundet i 15 år. Jeg tror, han snyder ham, Knud, et eller andet. Jeg har engang spillet Ludo med ham. Han forsøgte at sælge mig rådhuspladsen. Så. På et eller andet tidspunkt. Jeg tror, vi endte med at sælge vimmelskaftet, eller hvad var det, Knud? Det kan ikke gå. Men jeg vil sige, Knud, han er i en han er i en dyb religiøs krise i øjeblikket. Fordi han har fundet ud af, at han ikke selv er Gud. Men han vil forsøge at spille sig tilbage til den status i det her nummer. Hvis han selv skulle sige det, Knud, det skal du ikke. Det er mig, der siger det. Så lad os nu høre Knud folde sig ud på det her nummer, som har... Han har snydt sig til via hvad hedder det, vimmelskaftet og rådhusplads. Det er ikke fanden, du havde gang i der. Ja. Vi solgte DFDS til folk, kan jeg huske på et tidspunkt. Som en krømpling, der sidder han og kliver. Spiller hun en ule goodbye. Og mål, det svæver som det gyldne horn. Og lander og glemt motorvej. Yeah, a one-man band. Yeah, a one-man band. Yeah, one-man band. Yeah, a one-man band. Net, the cowler. Og det kluger. På månen kunne frem fra sit hul. Og Dingo sender sin aftenhyl. Og verdens største dansegulv. Yeah.